Tamashivadi er kunsten at gennembryde brædder. I disciplinen, der stammer fra Japan, skal man først gennembryde træ med knoerne, så med håndkanten, og til sidst med albuen. Og det kræver ikke blot styrke og teknik, ifølge Flemming Schrøder, der deltog i klassen under 85 kilo ved Danish Open i karate, der netop er afholdt i Vordingborg. Det er vigtigt, at man kan overbevise sig selv om, at når man skal slå sin hånd ned i et massivt emne, som umiddelbart kan virke som en dårlig idé, og man måske ikke tror på sig selv, men at man alligevel overvinder sin egen psykiske begrænsning ved at gøre det 100%. At lægge al sin kraft i et enkelt slag kan have sine omkostninger. I sidste uge slog jeg lige brædder over, og det skulle jeg ikke, der fik jeg en lille skade, og det bare så udmødte sig så i dag, at jeg skulle have ventet længere tid, før at jeg prøvede igen. The winner is Sensor Adrian Reggio with 26. 110 deltagere fra 6 lande deltog i disciplinerne gennembrydning og kamp ved Danish Open.